Jeg hedder Tizian Srigansamurti, og jeg er 20 år gammel, og jeg går på Rosborg Gymnasium i Vejle. Og jeg er døv. Da jeg var 12 år, så fik jeg min CE på venstre side, og så 2 år senere, så fik jeg min CE på højre side. Fra da jeg var 14 år, havde jeg begge lyd. Det her med skole, at gå på gymnasium, det har været en udfordring for mig til at følge med i timerne, hvor læreren siger noget og følge med, hvad kammerater siger og sådan noget. Men jeg har jo tolket været med til timerne, hvor jeg kan følge med, hvad der bliver sagt og hørt. De fleste på skolen, de ved jo, hvem Tizian er. Tizian, han er sådan en, der går hen til alle og siger hej, så han er meget åben og imødekommende. Der var det lidt underligt, sådan at man jo skal til at gå i klasse med en døv, og der var en tolk i alle timer. Men så efter lidt tid, så begyndte man sådan at vende sig til det. Og så vi er jo også med til sådan at udvikle hans sprog, fordi vi snakker så meget sammen med ham, og er sammen med ham så meget. Og så hjælper vi ham jo også med at udtale, hvis han har problemer med et eller andet. I min fritidsinteresse går jeg til boksning, og det er fedt ved at gå til boksning, det er, at jeg kan bare tage min te ud af og være helt døv, og så kan jeg bare bokse og løse, hvad jeg vil, og det giver mig jo en bedre koncentration, og så kan jeg også mere afslappe og være mere fred og være mere glad. Selvom jeg har alle de her udfordringer, det betyder jo ikke, at det stopper med at være social eller leve livet. At være døv behøver ikke være en begrænsning.